Vi har valgt folkeeventyret Kong Lindorm af Martin A. Hansen, som blev skrevet i 1952. Et folkeeventyr er en fortælling, der bliver fortalt fra mund til mund, og bliver fortalt med usædvanlige, overnaturlige og finurlige hændelser. Vi har valgt den, da vi synes, den passer godt til vores fordybelsesområde fra barn til voksen. Kong Lindorm er en fortælling, der handler om konge og en dronning, der blev gift. Da de vågner dagen efter, står der på deres seng, at de ingen børn skal høre sammen. En dag mødte dronningen en gammel dame, som ville vide, hvorfor dronningen var så ked af det. Dronningen fortalte det hele, og den gamle dame gav hende en chance for at få et barn. Når hun kom hjem, ville der stå 2 roser i hendes have, en rød og en hvid. Hvis hun spiste den røde, ville hun få en dreng, og hvis hun spiste den hvide, ville hun få en pige. Men hun måtte ikke spise dem begge 2. Da dronningen kom hjem, gjorde hun, som den gamle dame havde sagt. Hun valgte at spise den hvide, men den smagte så godt, så hun kunne ikke lade være med at spise den røde også. Da dronningen fødte hun først en lindorm, og derefter en dreng. Hver gang prinsen var på vej ud for at finde en brud, stoppede Lindorm dem og sagde, giv mig en brud før, inden du får en. Så måtte prinsen vende om, men 3. gang Lindorm gjorde det, besluttede de, at Lindorm måtte få en brud først. Lindorm bliver gift med sin første brud og går i seng med hende om aftenen. Men da de kigger til dem om morgenen, er Lindorm alene, og kammeret er helt blodigt. Det samme sker anden gang. Kongen finder en 3. brud til Lindorm, men da bruden er på vej til slottet, møder hun den gamle dame, som siger til hende: når du har stået på præsten med ham, og du ved, du skal ind i kammeret, så skal du være i 9 kjoler, og du skal forlange en balle fuld af saltopløsning og sødmælk, og så mange ris, som en karl kan bære i sin favn. Alt dette skal stilles ind på værelset. Hver gang Lindorm byder dig at tage din kjole af, skal du byde ham at tage hammen af. Og siden skal du piske ham med ris og saltopløsning, og vaske ham i sødmælk. Derefter skal I ligge jer i seng og sove. Da familien dagen efter kigger ind til dem, ligger de begge i sengen, og Lindorm er blevet til en dejlig kongesøn. I fortællingen bruger de meget tretalsreglen. Det gør, at spændingen stiger, fordi læseren godt ved, at 3. gang er lykkens gang. De bruger den både, når prinsen skal finde sin brud, og Lindorm stopper ham. Der lykkes det for 3. gang, at Lindorm stopper prinsen og overtaler prinsen og kongen til, at han skal have bruden først. Det andet tidspunkt, hvor tretalsreglen blev brugt, er, at Lindorm dræber hans 2 første brude, altså først den 3. overlever og redder ham. Fortællingen er skrevet hjem mod hjem. Den starter i kongehuset, hvor alt er godt. Kongen og dronningen er lige blevet gift. Hele udpunktet er fra kongen og dronningen finder ud af, at de ikke må få børn, til at Lindorm bliver reddet og bliver til en dejlig kongesøn. Og det sidste hjempunkt er, hvor de fejrer, at bruden er overlevet, og Lindorm er blevet til en kongesøn. I fortællingen optræder der både en anden person og en 3. person. Det er en anden person, fordi at fortælleren bruger meget ham, hende osv. Og det er en 3. person, fordi fortælleren bruger sagde dronningen og sagde damen. Vi kan se, at sproget er meget gammeldags, fordi de bruger ord som harm, som betyder bedrøvet, vælve, som betyder placere, og lyd, som betyder saltopløsning. Fortællingen er skrevet i et overfladisk sprog, fordi man ikke får beskrevet tingene. For eksempel får man ikke beskrevet, hvordan Lindormen ser ud. Der er 2 miljøer. Det meste af fortællingen foregår på slottet, som er et meget fint og formålet sted. Det andet sted er ude i skoven, hvor forhyrden og datteren bor. Det er et meget fattigt sted. Det kan ses, at når kongen han kommer og vil hente datteren, så vil den gamle forhyrde ikke af med hende, da han ikke har nogen til at forsørge ham, når han så bliver gammel. Historien foregår omkring midten af 1900-tallet. Det kan ses på sproget i fortællingen, og på måden prinserne finder deres brud på. Altså det er kongen, der finder bruden til prinserne. Der er 3 modsætninger i eventyret. Kongen og forhyrden er modsætninger, da kongen er rig og forhyrden er fattig. Så er der prinsetvillingerne, som er modsætninger, da prinsen er god og Lindorm er dårlig eller ond. Slottet og skoven, hvor forhyrden bor, er modsætninger, fordi slottet er et fint sted, og skoven er et ikke så fint sted. Temaerne i fortællingen er chancer, da vi synes, dronningen tager en chance ved at spise begge roser, og det samme gør forhyrde datteren, da hun vælger at gøre, som damen har sagt.
Familieproblemer, da dronningen og kongen ikke kan få børn, og da Lindorm ikke kan unde hans bror at finde brud først, fordi Lindorm ved, at han har brug for en bror til at ændre ham fra Lindorm til prins, dermed fra barn til voksen. Kærlighed, da kongen og dronningen blev gift, og da Lindorm og datteren blev gift, og egoisme, da dronningen kun tænker på sig selv, og spiser begge roser, selvom den gamle dame sagde, hun ikke måtte. Og Lindorm tænker kun på sig selv, da han vil have en brud først. Lindorm er symbolet for slangen i syndefaldet, da den er meget egoistisk, ligesom slangen i syndefaldet. Den røde rose symboliserer kærlighed, og den hvide symboliserer renhed, uskyld, men også død. Derfor tænker vi, fordi hun vælger at spise den hvide først, og derefter den røde, er det den hvide, der dør og bliver til Lindormen, fordi den røde betød dreng, og hun først føder en Lindorm, og så derefter en dreng. Dronningen symboliserer Eva fra syndefaldet, fordi Eva bukker under og spiser af kundskabens træ, selvom Gud havde fortalt hende, hun ikke måtte. Det samme gør dronningen, da den gamle dame fortæller dronningen, at hun ikke må spise begge roser, men hun vælger at gøre det alligevel. Budskabet fortæller overgangen fra barn til voksen, hvor det handler om at finde sin egen plads i verden, som Lindorm gør. Prinsen blev født som Lindorm, hvor han ikke rigtig føler sig hjemme, så han kæmper for at finde en brud, som så kan ændre ham. Budskabet er, at de onde kan overvindes. Det synes vi, fordi Lindorm er ond, men det overvinder han, og Lindorm bliver god, altid til en prins. Man skal blive ved med at kæmpe for alt, det skal nok ende godt til sidst. Det synes vi, fordi kongen blev ved med at kæmpe for at finde brud til Lindorm, og til sidst finder han den rigtige. Vores oplæsningspunkt er på side 90, fra linje 10 til 23. Det har vi valgt, fordi det er der, hvor budskabet kommer mest frem, altså hvor man kan se, at kongen bliver ved med at kæmpe for at finde den tredje brud til Lindormen. Senere finder man så ud af, at det er den rigtige brud, og i vores oplæsningspunkt, der kan man også se, at det er et meget gammeldags sprog, der er brugt. Og vores oplæsningsstykke lyder sådan her. Prinsen kom da tilbage til slottet og sagde, at kongen måtte sørge for brud til hans ældre brødre. Nu ved jeg knap udvej mere, sagde kongen. Jeg har gjort mig til uvenner med 2 mægtige konger, hvis døtre er kommende her til brud. Så nu ved jeg aldrig, hvor den tredje brud kan skaffes. Nede ved skoven lå et bitte hus. Der boede kongens forhyrte. Han var en gammel mand og havde en datter. Ham går kongen ned til og siger, hør, god mand, vil du ikke lade mig få din datter til min søn? Nej, sagde han. Det kan jeg da ikke gøre. For et er det, at jeg kun har det ene barn til at forsørge mig i min alderdom. Et andet er, at han ikke ville spare sådanne dejlige prinsesser, så sparer han heller ikke hende, og det synes jeg er synd. Men kongen ville have hende, og den gamle måtte give sit minde. Vi har valgt at perspektivere til syndefaldet, da der i fortællingen er symboler for syndefaldet, som vi snakker om tidligere, og også fordi, at den også handler om fra barn til voksen. Vi har også valgt at perspektivere den til de 3 små grise, da der i begge fortællinger blev brugt tretalsreglen. I de 3 små grise puster ulden de 2 første huse væk, og først det tredje og stærkeste hus bliver ikke pustet væk. Det samme sker i Kong Lindorm, hvor det for eksempel først er 3. gang, at kongen finder den rigtige brud til Lindorm, og de begge er folkeeventyr.